Lad os komme op på den regnbue og følge lykkealferne til deres krukke med guld. 1, 2. Det her er som den vidunderlige drøm. Ja, men kan vores uheld ramme os herop? Intet kan ramme en på en regnbue. Den er. Det er bare mig. Nå, forkert lykkealf. Fryd jer! Jeg kan se krukken med guld! Jackpot, hallo! Hvad har du dog gjort? Ingen panik. Gå ikke i panik. Lad nu være med at gå i panik, ja! Filmaften ødelagt! Ikke hvis vi henter det andet tv. Har vi et tv mere? Ja, i kælderen fra den gang, vi besejrede Control Freak. Det kælder din plan! Sandt. Ny mission. Find det andet tv. Titans, til kælderen! Men jeg kan altså ikke lide at være her. Enig. Har forladt og uden den glade følelse. TV'et må være her et sted. Tjek efter. Hvad? Det er mit køleskab! Jeg tænder for grillen senere. Se. Hot dogs! Okay. Måske er fjernsynet bag næste dør. Tænd lyset, tænd lyset! Sluk lyset, sluk lyset! Hvis nuttede dukker er det? Det er min samling af uhyggelige dukker. Jeg synes, vi skal lede videre. Det må være den sidste dør. TV'et! Hvad? Det mener I ikke? Slap af. Jeg spadede en dæmon inde her for nogle år siden. Hej til dig. Glæden! Vi har endelig købt den nye bil, der ikke er den nye. Vær så god. Er det for sjov? Den pris er mere end fair. Faktisk, så taber jeg penge på den her handel. Jeg køber under ingen omstændigheder den der bil for det her beløb. Kom nu, mand. Betal nu bare, manden, så vi kan komme væk herfra. Har I glemt regel nummer 2? Accepter aldrig det første tilbud. Dårligt nyt, Dr. Light. Prisen skal være lavere. Beklager, Robin, det kan jeg ikke. Så må du bare give mig mere bil for pengene. Og hvordan forestiller du dig, at jeg gør det? Ved at give mig alt udstyret, inklusiv det her. Jeg kan ikke give dig det udstyr. Det er ikke sikkert. Du prøver bare på at snyde mig! Lad nu bare være, bro! Aldrig! Han lyver om, at udstyr er usikkert, og jeg kan bevise det! Ødelægger min forretning! Den bil er ustoppelig! Vi er de fortabte! Nej, vi er ej! Husk på bilkøbets tredje regel, Titans! Vær aldrig bange for at gå igen! Hohohohoho!